tak for modtagelsen. Det er rart mærke jer her. Mange endda. Så jeg håber, I får en god aften. Og vil du sige noget først? Vi har brugt alle ledningerne til at skabe god højtalerlyd herude, så der er kun én mikrofon til deling. Jørgen, allerførst kunne jeg godt tænke mig at høre lidt om, hvordan det er for dig som cykelentusiast, og vel også som en eller anden grad nationalist i forbindelse med cykelløb, at opleve et VM på Københavns grund, sådan lige i vores baghave her. Ja, det der med nationalist, det kan du nu godt stryge. Men cykelentusiast, det er jo unægtig, og jeg er meget, meget glad for, at Danmark har fået verdensmesterskaberne og er i stand til at lave så stort et arrangement. Det kommer faktisk noget bag på mig. Det synes jeg hæver sig meget over den provincialisme, som man samtidig har kunnet mærke. Men det her, det er simpelthen et kæmpestort arrangement. Og det er også sådan, at verdensmesterskaberne har ikke besøgt eller været noget i år for Danmark i mange år. I over 50 år faktisk. Det sidste VM, det var i 1956 i Ballerup, altså ude i udkanten af København, fordi det skulle lidt af vejen jo. Og denne gang, så tager man ligesom revanche og putter cykelløbet, cykelrytterne, alle de store helte, vi ser i løbet af sommeren, forhåbentlig Tour de France og Giro d'Italia og klassikerne, jamen så skal de køre herinde, inden for murerne, inden i det historiske København. Det synes jeg er stort, er enestående faktisk. Og jeg kan ikke rigtig forstå, men det skal vi ikke komme ind på, at den der nærhed, der ligger i, at man er nogen er utilfreds med, at der ingen, man kan ikke have trafik ind i København på grund af VM. Jamen, man skulle da i stedet for bare tage det som et tilbud, en gave. Altså tænk, at man kan få det sus af verdens bedste cykelrytter inde i gaderne her i København. Det synes jeg er noget, der virkelig glæder mig. Det er, mit hjerte har det godt. Nu skal vi vende os lidt til filmen. Den er lavet i en tid, hvor mediebilledet var vældig meget anderledes. I dag er der kamp blandt TV-stationerne om at få lov til at dække ind i cykelrytternes personlige gemakker og rode i deres skraldespande. Men det er jo en anden tid, den her film er lavet. Jeg kan godt tænke mig, at du fortalte lidt om, hvad det var, som var udfordringen for dig i forhold til at lave en film i 75, som den er optaget. Jamen, det var den udfordring, at som startede med, at jeg skrev Sportsdigte i 1967, første bog, altså litterær bog om sport i Nordeuropa, i hvert fald i Nordeuropa, måske har der været noget i Frankrig også, men altså virkelig, og det var en bevidst handling fra min side, en slags opgør mod den tids sportsjournalistik, som var på et lavere niveau, og som ikke synes yde sporten retfærdighed. Altså, det var alt for udtrådt, det var for banalt, og der var ingen som helst forståelse for storheden i sporten. Og det havde jeg i alt ubeskedenhed en fornemmelse for. Og det vil jeg gerne give videre. Derfor kom jeg sportsdigte. Og derfor lavede jeg de her store cykelfilm. Jeg var simpelthen beruset af den storhed, som cykelsporten havde. Jeg ville gerne forsøge at indfange det. Uden at det skulle virke som berusede værker, men altså saglighed og passion forenet. Det var min hensigt med det. Så det kom af tiden. Det var en slags at give sporten det, den fortjener. Og så selve logistikken med at filme et landevejsløb, der er over så mange kilometer, og hvor du jo før havde lavet Stjernerne og Vandbærerne med et kamera, så fik du lov til at gå op i en helt anden skala. Men jeg ved også, at der er en speciel forhistorie bag at få lov til det. Det var ikke norm dengang. Ja, det var helt unikt. Altså, hele den historie, men den er lang. Jeg prøver at forkorte den lidt, ikke? Men altså, det kom jo af, at jeg havde lavet Stjernerne og Vandbærerne, som var en god succes, kan man sige. Og en god film også. Den kan I jo se i morgen. Jeg har svært ved at sige, hvad for en jeg synes bedst om. Men nu er jeg her i aften, og jeg elsker den her film, så må der falde et par ord af om Stjernerne og Vandbærerne, men det var årsagen til, at jeg fik en opfordring til at lave en cykelfilm til, som det hed. Og det var producenten Sten Herlev, som kom til mig og sagde, at du skal lave en cykelfilm til. Jeg sagde, at jeg har jo lavet min cykelfilm. Jamen, skal jeg lave en til? Så tænkte jeg mig om, jeg kan tydeligt huske den dag ude på studiet i Lyngby,
og sagde, jamen okay, hvis jeg skal lave en til, så skal den laves på en helt anden måde, sådan diametralt modsat af Stjernerne og Vandbæren, hvor der var et kamera, en motorcykel, en instruktør, en fotograf og en lydmand, altså tre medarbejdere, plus en motorcykel, styrer, ikke, chauffør, eller kører, hvad det hedder. Og så ville jeg have alt, hvad der kunne samles sammen for at fortælle om et endagsløb. Og jeg valgte med omhu med det samme, det vanskeligste, det mest vilde af alle løbene, nemlig Paris-Roubaix. Jeg sagde, det kan der ikke være tvivl om. Fordi der er der garanti for drama. Garanti. Altså, man kan jo ikke have en fuser, hvis man satser alt på en film. Så jeg vil ikke tage nogle chancer. Jeg vil lave en film om det vildeste. Et løb, som fascinerer mig altid, simpelthen. Og så tog vi til Paris for at forhandle med ejeren af Paris-Roubaix, som er den samme som ejer Tour de France, nemlig Félix Levitan, som står bag det der dagbladet L'Équipe og så videre. En stor mand, en lille figur, men en stor mand. Han tog imod os, og bag sin dør, der var hermetisk, der lukkede som om, det var sådan, at det var nærmest et stempel, der gik i. Han ville nemlig ikke have, at nogen som helst overhørte hans aftaler om deals, om hans cykelløb. Og han sagde, hvad vil I? Hvis jeg vil lige have en film om Paris-Roubaix, det kan ikke lade sig gøre, sagde han. Nej, men det er derfor, vi vil lave den. Det var lige præcis det umulige aspekt af det, som interesserede mig. At det var umuligt, at det var vanskeligt og farligt, at han alt sammen udmalede i mange detaljer. At det kunne kun få mig til at få mere lyst til det. Og det fortalte jeg ham. Og så nikkede han forstående. Så var fisken jo gået i fælden, kan man sige. Og så sagde han, men hvad er det så? Hvad er det? Så tænkte jeg, ja, vi har tænkt os, at det skal være en film, en spillefilm, en film i langt format, som skal vises i biograferne. Og der blottede vi os selvfølgelig ret meget, kan man sige. Han sagde, nå, men okay, hvad vil I give for det, for rettighederne? Ja, det vidste vi ikke. Så sagde han, jamen jeg ved det jo heller ikke, fordi jeg er jo ikke filmproducent, jeg er cykelløbsproducent. Men jeg kan ikke forstå, at I ikke kan komme med et bud, fordi så vidt jeg hører, så har jeg nogle ting, I har brug for til sådan en film i biograferne. Jeg har for eksempel aktørerne, jeg har scenariet, altså hvad hedder det, kulisserne, og jeg har handlingen. De tre ting må jo stå til et eller andet i et almindeligt spillefilmsbudget. Så det var jo et meget, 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 meget klar replik fra hans side. Jeg synes, det var egentlig meget elegant. Og så sagde han, men den kan I jo så tænke på, gå ned på en café og tænke på det, og så kan I komme op om lidt og sige, og nævne et beløb. Så gik vi ned, vi var lidt forskrækket over det der. Så kom vi op lidt efter, og så sagde vi et tal. Så sagde han, ja, okay, men det er nu noget mere. Og så nævnte han et tal. Og så sagde jeg til ham, jamen hvordan kan det være, Monsieur Levitan, at de ikke vidste prisen før, men lige pludselig ved den? Så pegede han på sin næse og sagde, jeg har denne her. Og nu ved jeg, at det skal være den pris. Det var jo meget godt, synes jeg. Og så lovede han til gengæld, at vi kunne få alle de tilladelser, vi ville have. Helikopterhøjde, det er ikke noget problem, fordi han spillede bridge med Frankrigs justitsminister hver fredag. Og skulle nok få det hele igennem. Siddet et eller andet sted centralt med en pult med 20 skærme og kunne følge slagets gang og sige, nu vil jeg gerne klippe til dig, og du skal lige flytte kameraet en smule til venstre, eller hvad? Nej, det var i de gode gamle dage, hvor man ikke kunne kontrollere noget som helst. Jeg sad i en bil efter feltet og havde ingen mulighed for at kommunikere til mine kamerafolk. Jeg vidste, hvad jeg havde på banen. Jeg vidste, at jeg havde fire motorcykelkameraer, omhyggeligt udvalgte folk, med min gode ven Dan Holmberg i spidsen. Jeg havde yderligere en masse kameraer, der var placeret i landskabet forskellige steder, hvor vi havde lavet meget research, vi kendte ruten, vi vidste, hvor der ville ske noget. Og så havde vi helikopterophænget, som i øvrigt var første gang, hvor man brugte det, der hedder Westcam, som nu er uundværligt. Det var allerførste gang. Det blev brugt samtidig, det må jeg prale lidt med, det blev brugt samtidig i Antonionis film Professional Reporter, og så blev det brugt i en forårsdag i helvede. Og det var et specielt ophæng, som I sikkert har set billeder af, en glaskugle, en plexiglaskugle, som hænger under
helikopteren, og som affyrede på en speciel måde. Det var første gang, det blev brugt. Og så havde jeg kameraer placeret i forskellige barer og steder undervejs, og i målet og så videre. Så jeg synes, jeg var godt dækket ind. Men da det kører, så kan jeg ikke mere få nogen indflydelse på det. Og der er sket mange, mange uforudsete ting. Ja, det er længere historie, men det gjorde der altså. Der var mange ting, jeg var fortvivlet over bagefter, som jeg tænkte, det går slet ikke. Man kan aldrig få en film ud af det materiale. Men det kunne altså godt lade sig gøre, lige da det kom til stykket. Og så er det måske værd at nævne, at filmen slutter som et af de mest dramatiske Paris-Roubaix-løb overhovedet, så uden at afsløre, hvem der vinder, så vil jeg sige, at man skal blive til sidste sekund. Jørgen Leth, vi havde jo tilladt os at tilføje en lille bonusfilm efter denne her. Ikke en film, du har lavet, derfor frygtede jeg måske, det ville blive sådan en lille smule pige fornærmet. Men det viser sig jo, at den film, vi har valgt, som er en stort set totalt ukendt kortfilm af Bille August fra 1975, altså cirka samtidig med de her film er lavet, som hedder Kim G., en cykelrytter på Orkrobanen. Men det viser sig jo, da jeg nævner den for dig, at du faktisk har en del af filmens tilblivelseshistorie som personlig erfaring. Det kan da godt komme med. Jeg er ikke fornærmet på nogen måde. Tværtimod. Altså, jeg har selv givet penge til den film i sin tid. Ja, det vidste I ikke. Du heller ikke. Men det ved jeg. På det tidspunkt programredaktør på Statens Filmcentral i Vestergade. Og der kom den unge Bille August med en halvfærdig film, som han havde lavet sammen med hvad hed fotografen dengang? Nej. Jamen, det er synd, jeg ikke kan huske ham lige nu. Jeg ved, der er nogen deroppe, som kan. Der er nemlig en af mine medarbejdere fra Forsag Helvedes Ånd med, som kom her i aften, nemlig Busser Vinding, Vibeke Vinding, som var med på filmen dengang. Bille, han kom op og sagde, at han havde en film, han gerne ville lave. Han havde allerede optaget den, faktisk, så han skulle have nogle penge til at lave den færdig for. Og det var den film om den danske banecykelrytter Kim G. Svendsen. Og det gav ham så penge til. Og der kom der en meget sød, synes jeg, lille film ud af det fra Ordrupbanen, som fortjener at blive husket. Altså netop præcis de cykelbaner, der var dengang af cement. Det er fantastiske monumenter og store ting, der er sket der. Men den lille film der, beskedent anlagt film, men fuld af, synes jeg, charme og også poesi. Lad os vende øjnene mod de belgiske, fransk-belgiske. Lad os tage hul på en forårsdag i helvede. Det er kun nordfranske geografi-time. Tak for redningen. Det er fordi, der er for mange belgier med i løbet. Det er jeg blevet helt forvirret af, siger Jørgen. Lad os tage hul på filmen. Den varer cirka 110 minutter, og derefter er der en kort pause, og så ser vi Kim G., cykelrytter på Ordrupbanen. Jeg håber, I vil give en hjertelig hånd til Jørgen Leth, og vi er i hvert fald rigtig, rigtig glade for at komme i aften. Thank you.